Morten Jørgen Heilmann. Jeg vil lige hurtigt vise, hvordan man kan gøre en overtrækning og skære på tilfælde. Jeg skærer ud af. Så prøver jeg at vende kniven ud af, så den ikke bliver sløv, så jeg ikke skærer ind i knoglerne. Og så bruger jeg bare lige Hollywood-tricket. Brækker halsen. Det gør jeg for at spare min kniv, så jeg ikke skærer ind i knogler. Så her det er så en tyr. Den er en lille smule nedad. Så lægger jeg bagbenet i spænd. Tager fat i tissemanden. Lige skærer, så får jeg lige åbnet på en meget hurtig måde. Så starter jeg ofte lidt nede, så er der ikke så meget tryk på dernede. Der ligger lidt flere tarme, og mavesækken kommer herop. Så lægger jeg to fingre ind, og så det er fingrene, der er ind mod mavesækken, så jeg kan skære. Så vender jeg mavesækken nedad, så det er nemmere at få ud. Så ælter jeg lidt, ligesom man bager. Ælter den lidt ud. Jeg er sikker på, at jeg kan få fingrene hele vejen rundt om. Hele vejen rundt. Så man skal lige ælte lidt. Så hiver jeg det helt ud. Fordi jeg bruger øksestativ, så kan jeg dele dyret. Starter indenfra, så jeg hele tiden sparer min kniv. Hvis jeg skærer på skinnet, så bliver kniven hurtigere sløv. Skærer jeg udefra, så lægger jeg den lige ned i forhold til hoftebenet. Så tager jeg altid en tommels længde fra hoftebenet her. Skærer jeg igennem. Så kommer der en lille knogle der. Så vender den om og gør det egentlig modsat. Skærer indenfra. En tommel fra hoftebenet. Burde jeg have ramt rigtigt. Og ned der. Så knækker jeg den. Og igen hiver en lille smule. Jeg skal ikke prøve at skære i knogler, for at gøre kniven sløv. Så har jeg så lunger og lever det hele herinde. Jeg skærer helt op på kanten, for ikke at få en hudlap, som der kan komme flyveæg i. Og så tager jeg fat i spiserøret, hiver både hjerte og lunger med ud, og leveren. Og her så tager jeg nemlig de sidste af maveindholdet. Det hiver jeg også ud her, så jeg får alt kødet væk fra maveindhold. Så nu er dyret klar. Det er sådan jeg gør. Morten Jørgen Heilmann på Big Go Sport. Vi ses.